Delprøve 1. Præsentation. Du skal nu svare på 8 spørgsmål om dig selv. Svar på spørgsmålet efter tonen. Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Er du gift? Hvor bor du? Hvor længe har du boet i Danmark? Hvornår har du fødselsdag? Hvad er dit efternavn? Hvad for nogle sprog taler du? Delprøve 1 er slut. Delprøve 2. 7 korte tekster. Du skal lytte til 7 korte tekster. Du hører teksten 2 gange. Svar på spørgsmålet efter tonen. Tekst nummer 1. Hvor gammel er Lars? Lars har fødselsdag i dag. Han fylder 8 år. Lyt igen. Hvor gammel er Lars? Lars har fødselsdag i dag. Han fylder 8 år. Svar A, B eller C. Tekst nummer 2. Hvor mange værelser har lejligheden? Lejligheden har 3 værelser. En stue, et køkken og et soveværelse. Lyt igen. Lejligheden har 3 værelser. En stue, et køkken og et soveværelse. Hvor mange værelser har lejligheden? Svar A, B eller C. Tekst nummer 3. Hvor meget koster æblerne? Prisen for 1 kilo æbler er 20 kroner. Lyt igen. Prisen for 1 kilo æbler er 20 kroner. Hvor meget koster æblerne? Svar A, B eller C. Tekst nummer 4. Hvad spiser de til morgenmad? De spiser yoghurt og frugt til morgenmad. Lyt igen. De spiser yoghurt og frugt til morgenmad. Hvad spiser de til morgenmad? Svar A, B eller C. Tekst nummer 5. Hvilken farve er stolen?
Stolen i stuen er blå. Lyt igen. Stolen i stuen er blå. Hvilken farve er stolen? Svar A, B eller C. Tekst nummer 6. Hvordan er vejret i dag? Det regner i dag. Husk paraplyen. Lyt igen. Det regner i dag. Husk paraplyen. Hvordan er vejret i dag? Svar A, B eller C. Tekst nummer 7. Hvornår kommer Anna hjem? Anna kommer hjem klokken 16. Lyt igen. Anna kommer hjem klokken 16. Hvornår kommer Anna hjem? Svar A, B eller C. Delprøve 2 er slut. Delprøve 3. 7 situationer fra hverdagen. I delprøve 3 bliver 7 tekster læst op. Der bliver vist et billede til hver tekst. Du hører hver tekst læst op 2 gange. Derefter bliver du spurgt, om den oplæste tekst passer til det billede, du ser. Du skal svare ja eller nej efter klartonen. Situation 1. Det er morgen, familien spiser brød og drikker juice sammen. Lyt igen. Det er morgen, familien spiser brød og drikker juice sammen. Situation 2. Lisa køber ind alene i en tøjbutik. Lyt igen. Lisa køber ind alene i en tøjbutik. Situation 3. Anders tager toget til arbejde. Lyt igen. Anders tager toget til arbejde. Situation 4. Maria arbejder på sin computer hjemme. Lyt igen. Maria arbejder på sin computer hjemme. Situation 5. Børnene spiller fodbold udenfor. Lyt igen. Børnene spiller fodbold udenfor. Situation 6. De spiser frokost på en café. Lyt igen. De spiser frokost på en café. Situation 7. Det er solrigt, og manden bruger solbriller. Lyt igen. Det er solrigt, og manden bruger solbriller. Delprøve 3 er slut.
Delprøve 4. Hvad handler historien om? Du skal lytte til 8 korte historier. Du hører historien 2 gange. Svar på spørgsmålet efter tonen. Historie nummer 1. Emma har en kat. Katten hedder Misse, den er sort og hvid, og den elsker at sove på sofaen. Hvad handler historien om? Historie nummer 2. Anders tager cyklen til arbejde hver dag. Det tager 15 minutter. Han synes, det er sundt. Hvad handler historien om? Historie nummer 3. Lisa køber altid brød i bageren om søndagen. Hun kan godt lide den friskbagte duft. Hvad handler historien om? Historie nummer 4. Klokken er 7 om morgenen. Peter står op, børster tænder og spiser morgenmad. Hvad handler historien om? Historie nummer 5. Maria køber en ny blå jakke i butikken. Den koster 300 kroner og passer perfekt. Hvad handler historien om? Historie nummer 6. Det regner i dag. Jens tager sin paraply og regnjakke på, før han går ud. Hvad handler historien om? Historie nummer 7. Om lørdagen spiller familien fodbold i parken. De synes, det er sjovt at være sammen. Hvad handler historien om? Historie nummer 8. Clara arbejder i en butik fra mandag til fredag. Hun starter klokken 9 om morgenen og arbejder i 7 timer. I dag er det onsdag, og hun spiser frokost klokken 12:30. Hvad handler historien om? Delprøve 4 er slut. Sprogprøven er slut.